jeg endte ud i et burnout igen. Og det sjove er, at det præcis samme skete for et års tid siden, hvor at jeg gik all in på min forretning. Jeg var lige kommet ud af et forhold. Jeg lavede ikke andet end at grinde, og jeg skubbede mig selv så hårdt. Præcis det samme skete lige inden jeg tog til Bali. Og det var derfor, jeg tog til Bali. Fordi jeg havde mistet mig selv igen. Jeg var burnt out. Jeg var totalt disconnected. Så jeg tog hertil for at være alene. Jeg tog hertil for at sidde med mig selv. For at sidde i mine egne tanker. Og bare være. Og bare give mig selv tilladelse til at føle alt det, jeg føler. Give mig selv tilladelse til at græde. Give mig selv tilladelse til at være menneske. Uden at jeg skulle være noget som helst for andre end mig selv. Jeg sad alene og spiste alene. Alle mine måltider alene. Og gjorde mit bedste for at give mig selv den kærlighed, jeg havde brug for. Det vil også sige, at jeg havde sat nogle andre ting på pause. Jeg har sat mine relationer på pause. Jeg har ikke været lige så nærværende. Jeg har ikke været tilgængelig. Fordi jeg blev nødt til at være der for mig selv først. Og det gælder desværre også mine klienter. Heldigvis, hver gang at jeg tager ud og rejser, eller laver det her specifikke arbejde på mig selv, hvor jeg omprogrammerer min hjerne og finder hjem til mig selv, for jeg har gjort det så mange gange før i mit liv, så er der altid en medalje på den anden side. Og allerede en måned senere, så havde jeg allerede følelsen af, at wow, jeg har fundet hjem igen. Jeg har fundet mig selv igen. Og det var kun på en måned. Så derfor har jeg lavet en video på, hvordan jeg har omprogrammeret min hjerne til at finde mig selv igen efter et burnout. Finde mig selv igen efter et breakup for eksempel. Jeg brugte præcis det samme for et år siden. Jeg har lavet en video på det her, for jeg ønsker, at du kan gøre det samme. Så bare kommenter video nedenfor, så skal jeg nok sende dig et direkte link til den her video.